Måske få et enkelt. Og nu Christian ind i den nu. Ja. Pas på, Yogi! Jonas! Offside, Thomas! Han kan det samme sted som far. Ja. Hvad for noget? Niels, du står i offside. Jeg synes faktisk ikke, jeg stod noget med de der ordensregler. Det var spillerne, man ikke var tilnærmende. Skal du med i revanceopgøret? Nej, jeg spiller ikke mere. Nej. Det er da han kom pulje med væske, så tog jeg det ikke mere. Nej, så turde jeg ikke mere. Jeg får sgu nemt for mange skader. Det gør det, tror jeg sgu alle sammen, de gør. De bliver for gamle. Ja. De bliver for gamle. Hva? Men jeg tror også, i den alder, vi har nu, så skal vi lave noget kontinuerligt. Vi skal ikke spille det ude frem om mandagen, altså. Vi skal bare ud og løbe noget. Jeg fik jo meget fiber. Kom igjen, se! Ja. Den lille ishøj, vi skal mange. Jeg tror jeg vil gerne spille ishøj. Spiller lidt. Godt det der. Rigtig godt. Hvorfor lavede han ikke udspark? Det er fordi, det var godt det han lavede. Så tror vi. Kom igjen, se! Er det svensker? Nå, men. Så luk for mig.